sæson, hvor vi får se en episode fra min server. Ja, i dag vil jeg bare vise lidt rundt. Jeg ved ikke, hvor vi starter. Ja, OPS. Ja, men hvad skal man undskyld, jeg kan så meget det, fordi jeg har været på camping, og så camping i lang tid igen, så det er lidt besværligt. Nå, nu vil jeg starte med at vise rundt. Det her, det er min lillebror. Det er 100 på. Nå, jeg ved ikke hvad. Det er den, jeg skaffede selv. Ja. Og så er jeg sammen med min lillebror. Oh my god. Ja, jeg tager lige en 6 år. Jeg var monster. Wow, pack. Nærmest det samme. Wow, ja. Farm, ja, og et hus. Eller ikke et hus. Det er bare en gerne på gangen. Det er noget, vi skal. Det var meningen. Der. Ja, det er jo min server. Nej. Det er min server. Jeg har 2, når jeg har 3. Men I får ikke lov til at komme ind på den her. Så kun mig og min lillebror, synes jeg. Jeg ved ikke, om jeg kan invitere nogen her. Nu må I skrive til chatten, om I skal eller ej. Redstone. Så lige at snakke med min lillebror, det er noget, han har hacket. Jeg håber, jeg skal ikke der. Jeg tror ikke, det er noget, jeg ikke ved. Jeg tror, det er en video. Diamond blocks. Det er jernblocks. Not hack. Det hele er noget, vi har selv har fundet. Ja, vi har spillet en lang tid. Hack. Nej, det er ikke. Det er det her. Min lillebror er sådan dum. Jeg tror, jeg spiste det her. Rå fisk. Fordi det er min lillebror, ikke mig. Lillebror, jeg tror bare, vi må gøre det. Der er nok også kun one was one, men
Så tager jeg andet. Håber I kunne lide det. Vi ses.